og velkommen til Alsønderup News. I dag er det vores første dag, vi publicerer på YouTube, og det skal selvfølgelig fejres. Men først og fremmest skal vi ud til vores udsendte Skidmads. Skidmads her. Vi skal se på engelske bøger. Der er for eksempel Demi eller andet. Demi Lovato. Demi Lovato. Der er Barack Obama. Der er Taylor. Og det er meget spændende. One Direction. Justin Bieber. Og Justin Bieber, ja. Tilbage til studiet. Og det var så skidt, Mads. Vi skal ind til vejret. I dag kommer der oversvømmelser ved Sejersø. Det var så vejret med Danmark. Tak fordi du så med.